Strækviklen, det er en rigtig god vikle til nyfødte. Så kan den afhængig af mærke bruges til barnet op til 10-14 kilo. En strækvikle er lavet i jerseystof, og det betyder, at viklen kan give sig, og det gør den særlig anvendelig, fordi du kan binde den på forhånd. Det betyder, at hvis du har en lille nyfødt, der gerne vil være op rigtig meget, men også skal ammes og pusles og ned og lege, så kan du for så vidt binde den om morgenen, og så kan du tage barnet ind og ud, så meget du har lyst til. En af de ting, der er med strækvikler, er, at jeg ofte siger, at man skal bare binde den så stramt, man overhovedet kan. Og det er sådan lidt en modifikation. De fleste strækvikler i dag, eller rigtig mange på mærket, har stræk 3 veje. Men der findes også strækvikler, som kun har 2-vejs stræk, og med dem der skal man sådan lige finde en balancegang om, hvor stramt den skal bindes. Men når du skal binde din strækvikle, så starter du med at holde den øverste kant meget stram, hen over brystet, og så sikrer du dig, at du hele tiden har fat i den øverste kant af viklen, og det gør du for, at den ikke kommer til at tviste på ryggen. Og nu fører du vikleenderne om på ryggen. Så jeg fører de 2 vikleender om på ryggen, samler dem i en hånd, tager min frie hånd op under og får ved. Så nu har de 2 vikleender i hver sin hånd. Fører dem i den øverste kant ud til siden. Nu skal du have de 2 vikleender op på skulderen. Hvis du vil undgå, at den bliver sådan alt for bulet og træls på ryggen, så kan du lige tage ved lidt nede og forsøge at ryste de værste buler på ryggen ud ved at lave sådan et lille sommerfuglevinge. Nu samler du vikleenderne på skulderen, og det er vigtigt, at mens du binder viklen, så har du hele tiden dine vikleender helt op på skulderen. Hvis de kommer til at falde lidt ned, jamen så det stykke, der ikke sidder op på skulderen, men det vil ofte betyde, at der bliver et stykke af viklen, der bliver løs efterfølgende. Nu tager jeg mit mavebælte, samler det, og for at stramme den godt, så fører jeg alt det overskydende stof om på ryggen, og får det hævet med. For at stramme den yderligere, så tager jeg nu ved helt op ved halsen, og trækker op og ud. Nu samler jeg de 2 vikleender i en hånd, tager min frie hånd op under mavebæltet, og trækker vikleenderne igennem. Hvis jeg synes, den er blevet lidt løs nu, så kan jeg lige vælge at stramme en lille smule igen. Jeg lader vikleenderne gå ned mod navlen, hvor jeg krydser dem. Og så lader jeg langsomt de 2 vikleender, ikke alt for stramt, glide rundt om kroppen, 1 eller 2 gange afhængig af, hvor lang din strækvikle er. Og så binder du en sikker dobbeltknude. Du tager dit mavebælte, trækker det godt ned, stikker dine hænder ind imellem krydset og gør plads til dit barn. Hertil, der kan du binde den og gå rundt med den, indtil du skal bruge den. Når du så skal have dit barn, tager du det op på skulderen, tager din ene hånd ind igennem den første del af det her kryds, og trækker barnets ben igennem. Du gør det samme i den anden side, tager hånden ind igennem krydset, og trækker barnets ben igennem. Nu har du barnet til at sidde på krydset. Sikre dig, inden du går videre nu, at du har krydsene til at sidde fra knæhase til knæhase, så bliver den nemmere at få til at sidde efterfølgende. Nu finder du den inderste del af krydset. Tager den op midt på barnet, og med din tommeltotte fordeler du stoffet fra knæhase og til knæhase. Og hvis du har stof nok, så også fra skulder til skulder. Det vigtigste her er at fordele stoffet godt fra knæhase til knæhase. Du gør det samme i den anden side. Stoffet ind midt på barnet. Med tommelfingrene fordeler du stoffet fra knæhase til knæhase.
og fra skulder til skulder. Inden at vi tager mavebæltet op, så kan du lige tage ved barnets knæ og skubbe let ind og op. Og det gør du dels for at få barnet lidt dybere ned i sædet, og for at få en rigtig god runding i ryggen, så barnet kan slappe af. Mavebæltet kan du tage ved, benytte dig af, der er stræk, og få det ud over benene og op til nakken. Det vigtige ved en strækvikle er, at du har krydset i nakken og mavebæltet. Det er de 3 lag stof, der tilsammen giver nakkestøtte til dit lille barn. De fleste vil synes, at der bliver en lille smule for meget stof herind omkring baby. Det kan du få væk ved at trække det lidt til siderne. Så længe du har de 3 lag stof her, så sker der ikke noget ved det rent sikkerhedsmæssigt. Hvad du vælger at gøre med skulderstropperne, det er op til, hvad du synes er pænest og din egen komfort. Du kan have dem, som jeg har dem her. Du kan køre dem let ud over skulderen. Eller du kan vælge, hvis de er meget lange som her, at trække dem helt ned og flippe dem op på skulderen. En sidste ting er, at jeg lige plejer at række om og få ved min strækvikle på ryggen, sådan at den er fordelt godt ud over ryggen. Det er klart det mest behagelige for dig, fordi du distribuerer vægten bedre. Når du skal have viklen af, så folder du den ned. Først mavebæltet. Derefter den ene side og den anden side. Og så kan du tage babyen ud. Hvis du ikke binder den op nu, jamen så er din vikle klar til brug, når du har behov for det igen.